Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Casiot. Her er vi færdig en super smart model, lavet i ruskin og lavet i printet leopard. Rigtig, rigtig flot. Den har to regulære bare vælgerømme, en foran og en op ved anklen, så man kan tilpasse fodens bredde. Den er god bred, så den dækker godt ind, og den er også bred heroppe ved anklen. Skinfod er indvendig, og i bunden er der ruskin, og det er simpelthen så dejligt blødt og fleksibelt i solerne. Gummi nedunder, og så er den så nem at gå i den her kilehæle, fordi den er så lækker blød, så man mærker slet ikke, at den er høj. Man kan imprænere den her med en god skinimprænering, og så kan man også rense bunden her med sandal cleaner, så man ikke har de her beskidte såler med sine bare tæer. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig, eller kig forbi.